Hej, jeg hedder Nanna, og jeg går i 1. X på Tårnby Gymnasium. TG ligger på Amager kun 10 minutters kørsel fra Rådhuspladsen og lige midt imellem lufthavnen, DR-byen og Amager Strandpark. TG er et stort gymnasium, og det kan godt virke lidt overvældende med så mange nye ansigter. Men der gik ikke lang tid før jeg begyndte at føle mig hjemme, for man finder hurtigt ud af, at TG er et gymnasium, hvor der er plads til alle. Der er elevmentorer, der tager godt imod de nye 1. G og HF'ere, men også lærerne og vores studievejledere og alle de andre, som også er ansat her på TG, er med til at skabe en god og tryg atmosfære, hvor det faglige og det sociale smelter sammen. De faglige krav er meget anderledes end i folkeskolen, og derfor er det godt at vide, at der altid er nogen, der kan hjælpe. På TG er 2 dage aldrig ens, både fordi der sker så meget forskelligt i timerne, men også fordi der er masser af aktiviteter, man kan deltage i efter skoletid. Jeg håber, at den her lille film har givet dig en idé om, hvordan det er at være elev på TG. Du er også meget velkommen til at komme og besøge os og danne dig dit eget indtryk.